Man kan måske undre sig over, at det har holdt så længe, som det har gjort. For dokken hernede, værftet hernede, har jo kørt med underskud de sidste 8 år. Og man har så holdt det i liv i håb om, at tingene måske vil vende. Og takket være den ekspertise, vi har. Men nu gik den altså ikke længere. Og derfor forhaler dokken nu væk herfra, som er egentlig symbol på det skibsbyggeri, der har været her. Vi har haft 2 store stålskibsværfter samtidig. Der har det været stålskib rundt omkring, og vi kan se et enkelt resultat af en af dem, der ligger hernede. Men kundegrundlaget, det er væk, og derfor så er der, eller hver tilfælde, det er minimeret meget, og derfor så kan ikke alle værfter overleve. Ja, det betyder jo, at så er det jo sket med de lidt større reparationer i hvert tilfælde. Vi kan stadigvæk tage skive på binding herude. Vi har et par bindinger herude, hvor den ene, den er sat i stand for nogle år siden, så det kan vi tage op. Men det er en, set med nutidens øjne, er det en meget overskuelig størrelse af skive. Det bliver nærmest noget med charterskåndet og mindre skive, at vi kan tage op. Havnen her er en oplægger- og værfshavn. Og oplæggere kommer jo hjem, når de sløje tiger for fragtmarkedet. Og også i håb om at kunne få lavet en reparation selvfølgelig, eller det er også meningen med det. Og når større værftsindustri ikke er til at få fat i, så kan man vel heller ikke regne med, at der kommer så mange oplægger. Så det bliver kørt ned i et meget lavere gear, det værftsindustri, vi kan håndtere nu. Der har ligget 12 skibsværfter her gennem årene, der har bygget skive til både til nærfarten og til Sydamerikafarten og så videre, fra små til helt store sejlere. Tidspunkt omkring år, i 10-årene, 20-årene omkring år 1900, der var der 8 skibsværfter hen langs Marstal Havn, og lige foran havnen er der bygget til den lokale flåde næsten udelukkende. Der er på det tidspunkt talt mere end 300 fragtskive. Så der var jo fundamentet for, at det kunne være så stor skibsbygning. Den var til stede. Og vi har jo en meget stor anløb af charterskåndere. Vi har omkring 450 anløb af charterskåndere i sæsonen. Det er sådan hovedsageligt hollandske og så også tyske charterskåndere, der kommer igen. Og de følger godt og klæder en havn godt. Og dem kan vi så servicere, hvis der er noget med. Der er jo stadigvæk altså værfter, der vil jo beholde deres funktioner herude. Marstal Værft. Og så er der noget her, Marstal Maritime Engineering, og så er der skibselektrikere og andre, der kan gå ned og reparere de skive der. Så, og de søger havnen her, for det er netop en havn, der er miljø, og hvor der har en ballast af historie, der siger svar 2. I coaster-tiden, bare for en 20 år siden, der lå havnen fuldstændig fyldt med coaster, der kom hjem fra sommeroplægning for eksempel. Lå 2 og 3 ugen på hinanden og lå op mod en sne skive, og der skulle lave reparationer. Så der var jo rigeligt at lave for værfternes folk. Og dengang var der jo et værft her også, hvor vi går lige forbi nu, et selvstændigt værft. Og et andet værft den længere uge, og et træværft. Så der har været rigtig god gang i den. Selvfølgelig var der larm, men det var jo livgivende larm. Dengang jeg var dreng, der nittede de skivene. Og det er jo sådan noget, der larmede tidlig om morgenen, det der, når man nitter et skiv. I dag vil det jo blive totalt forbudt at forvise det i udlandet, eller til Polen eller Sibirien med den slags larm. Men dengang mente man, at det er jo tegn på liv, og derfor var vi glade for det. Og en hel del af den larm, der stadigvæk har været i dag, er det jo anderledes. Der er det jo sandblæsning, at man kan høre, der blæser hernedefra, og så banker de jo på nogle af jernkonstruktionerne, der også larmer. Og det vil forstumme nu desværre, den livgivende lyd der. Og i takt med centraliseringen rundt omkring, så forsvinder det jo dels væk fra områder, hvor folk kan bevæge sig frit, for det er de fleste værfter, de har en gate rundt om i dag. Og der kan man ikke komme ind uden, man har hjelm på og så videre, så man får egentlig fjernet sig lidt væk fra søfarten, men det er jo sammen med landbrug. Du kan ikke komme ind i en svinestal uden, du skal være rækket til som en månedmand. Så det er jo, man fjerner sig væk fra det egentlige, og ser det måske så på Facebook, eller hvad det her er det hele i dag. Men altså en af værdierne ved at have en åben havn, som vi har her, det er, at du kan gå ned og klappe et skiv på siden. Og dem vil der blive færre af, der vil selvfølgelig stadigvæk være sammenkast, som vi har derhen og bunder Vester, og en masse andre skåner, der vil der komme ind om sommeren også, så kan folk gå ned og klappe dem på siden, uden at være afspærret fra,
for skivene af terrorhegn, som man jo har mange steder i dag, og hvor man også får måske lidt for kværkeligt syn på skibsfart. Så du tænker, som, at Marstal stadig er en værtsby? Ja, i meget mindre omdrejninger jo. I små omdrejninger. Hvad skal Marstal så være kendt for i stedet for? Er det turister? Altså Marstals ryggraden i Marstal, det er, altså havnen, det er jo, som den har set ud hele tiden, den heldigvis ikke blev bygget, blev lavet om. Det er stadigvæk en rigtig havn, og der vil stadigvæk komme masser af charterskonner derind, og så er vi jo Danmarks mest besøgte lystgodshavn. Selvom en marina i sig selv jo ikke noget seværdigt, men når der kommer forskellige former for skive ind, som vi har liggende her stadigvæk, vil det være det, vi er kendt for. Og så det, der er ryggraden i vores liv her på øen, det er, altså uover Søby Værft, så er der altså virkelig Marstal Navigationsskole med tilknyttet blå HF. For det er mange af de mennesker, der kommer og går på skolen heroppe, de bliver hængende her, for det er et maritimt gennemsyret samfund, hvor det at være sømand stadigvæk er mere estimeret end andre erhverv, hvor det er normalt at være sømand. Så det der er ryggraden i det. Så der bliver ikke skruet ned for det maritime, selvom at noget af værftet? Det ved der altså. En del af vores identitet, den vil jo være blevet sat på mindre plus. Men det vil stadigvæk være der, men vil kun være en afglans af, hvad det var engang i forhold til tidligere tid. Men det er der.